er taget ud til Nordhavn, lidt uden for København, for at besøge Palmares, hvor at jeg her sidder her med Magnus Bach Claris, som vil fortælle lidt om deres nye cykelcafé, som tilbyder forskellige ting. Træningsture er jo grundstenen i cykling, og så kan du forklare lidt om, hvad I kan tilbyde på det område? Jamen, året rundt der kører vi træninger her fra Palmares, både på grus, på asfalt, intervaltræning og mere social, så der er ture for alle. Og her fungerer Palmares som sådan et mødested, hvor man mødes, starter træningen, kører ud. Men ikke mindst mødes vi også bagefter og har det sociale hyggen, snakken om turen, hvor der bliver fortalt røverhistorier. Perfekt. Hvad kræver det egentlig af rytteren, deltageren, for at få lov at være med til træning hos jer? Som udgangspunkt så kræver det ikke noget. Træningerne er åbne for alle, og det er gratis at deltage. Men vi synes, at man skal komme og bidrage med noget til træning. Om det er så at fortælle gode røverhistorier, og tage de hårde føringer, eller hjælpe de sidste med. Så længe man bidrager til fællesskabet, så er man velkommen. I tilbyder træningsprogrammer. Kan du forklare lidt om, hvad det indeholder? Ja. Altså et træningsprogram for os, det er vigtigt. Det er mere end bare et træningsprogram. Vi plejer at snakke om det træningsforløb, hvor vi dykker ned i at hjælpe rytteren med alle de parametre, der bidrager til en god præstation. Her kunne også være kost og ernæring et emne, vi kunne tage op. Det kunne være søvnen, det tekniske, det taktiske positionen på cyklen. Det er også snakken med rytteren, de mentale færdigheder, de mentale styrke og det her sådan coaching-element, hvor man hjælper rytteren til at finde de rigtige løsninger for ham. Så det komplette billede? Fuldstændig. Mere end bare et træningsprogram. Ja. Der har været meget snak i medierne omkring det at kunne kalde sig træner og coach uden nogen uddannelsesmæssige forudsætninger. Hvor placerer I jer der? Det er rigtigt. Man siger nogle gange, at det at træne nogen er mere en kunst end en videnskab. Fordi der er også så meget praktisk viden inden for området. Og det vi synes, vi kan, og hvor vi adskiller os, det er, at vi har vores egen praktiske erfaring fra vores egen karriere som professionelle cykelrytter. Og derudover har den videnskabelige baggrund fra universitetet, hvor jeg læser idræt på KU. Så derfor vil vi have de bedste fra begge verdener, kan man sige. Så føler vi, at vi har noget unikt at tilbyde. Netop, ja. Magnus, cykling handler jo rigtig meget om det sociale. Og hvor man kan sige, at det er det, der udligner farten og wattene i pedalerne. Så giv mig lige tre gode grunde til, at det er Palmares, vi skal komme ud til. Det synes jeg, der er rigtig mange gode grunde til, at skal. Men vi har i hvert fald forsøgt at skabe en café, hvor alle føler sig velkommen, hvor det er hyggeligt at komme. Uanset om man er professionel cykelrytter, eller man er helt amatør. Og så er det bare et fedt sted til at se cykelløb, nyde kaffen og fortælle røverhistorier.